Amen. Amen. Halleluja. Er det ikke dejligt at være her? Det er i hvert fald godt at se jer. I formiddag der vil jeg gerne tale om det at komme ud af tristhed og modløshed. Hvordan kommer vi egentlig ud af de ting, når vi havner i dem? Lad mig stille dig et spørgsmål. Er du modløs, og er du trist her i formiddag? Hvis du er, ved du hvorfor du er det? Der er rigtig mange ting, der kan gøre os modløse. Vi skal bare slå op på fjernsynet og se nyhederne. Det kan gøre os triste. Og se faldende aktiekurser, faldende boligmarked og hvad der ellers foregår rundt om i verden. Der er rigtig mange ting, der kan gøre os modløse og trist til mode. Det er derfor utrolig vigtigt, at vi lærer os at tackle tristheden. At vi lærer at tackle, hvordan vi griber modløsheden an. Fordi det er faktisk helt bundhamrende naturligt, når vi havner i vanskelige situationer, at blive modløs. Men det, der ikke er naturligt, det er, at vi bliver der. Det er, at der er nogle mennesker, som havner i svære perioder, og selvfølgelig bliver man modløs, når man oplever det. Men nogen bliver fanget af modløsheden. Nogen bliver simpelthen grebet af den. Og det er som om den her grå sky, den efterfølger dem overalt, hvor de færdes. De går ligesom i en stor tåge af tristhed og modløshed, og de kommer aldrig ud af den. Det vi skal se på i formiddag, det er, hvordan vi kommer ud, når vi havner i tristhed og modløshed. Og vi skal læse om en mand, David. David, han oplevede mange svære perioder i sit liv, og han fandt svaret på, hvordan man kommer ud af tristløsheden og modløsheden. Runger det meget? Det runger heroppe. Det lyder som om, jeg står i en osteklokke. Jeg ved ikke, om mine lydfolk kan gøre noget ved det. Er jeg i en osteklokke ude ved jer? Eller er det bare dig, der er forkølet? Hvor er du sidder? Det kan også være, at jeg er blevet forkølet. Men mens vi bad herinde, der fik jeg sådan et ord fra Haggais bog, og det vil jeg faktisk læse højt for jer. Jeg skal læse det for jer. Vi skal senere læse i et andet sted i Bibelen her. Der står der sådan her. Men jeg siger til jer, det er Gud. Zerubabel, tab ikke modet. Det samme siger jeg til dig, Josva. Tab ikke modet. Ja, jeg siger til hele folket, tab ikke modet. Fortsæt arbejde, for jeg er med jer. Og det er det, jeg godt vil sige til dig her i formiddag. Zerubabel, tab ikke modet. Det samme siger jeg til dig, Mette. Til dig, Brian. Til dig, Svein. Til dig, Ejno. Tab ikke modet. Fortsæt arbejde, for jeg er med jer. Amen. Er det ikke fantastisk? Gud ønsker ikke, at vi render rundt og er trist og modløs. Men han ønsker, at vi kommer ud af det. Og David, han oplevede faktisk meget tristhed og modløshed, også i sit liv. Han gik også igennem vanskelige perioder i sit liv. Den runger endnu mere nu. Men de får kørt det lige så stille ind her. David, han siger faktisk et sted, hvor han var i sådan en vanskelig situation. Så ser han på en fugl, og så siger han, gid jeg havde vinger som fugl, så jeg kunne flyve langt væk, flygte langt væk, ud i ødemarken og finde ro der. Det kan være, at du sidder her i formiddag og tænker nøjagtigt ligesom David. Gid jeg da bare havde vinger, så jeg kunne flyve langt væk for at finde fred. Slå mig ned i ødemarken og finde mig til ro. David, han oplevede faktisk at have det følelsesmæssigt sådan i perioder. Han siger også i salmerne 42, der siger han sådan her om sin egen situation. Vær ikke mismodig og nedtrykt, sagde han til sig selv. Og i salme 43, der siger han igen, jeg siger til mig selv, vær ikke mismodig og nedtrykt. Vent tålmodigt på, at Gud griber ind. Gud, han ønsker, at vi skal komme ud af tristheden og modløsheden.
For god ordens skyld, så lad mig definere, hvad vi mener med modløshed. Men før jeg gør det, så vil jeg godt fortælle, hvad en skuffelse er. En skuffelse, det er meget vigtigt. Der er forskel på modløshed og så skuffelser. Skuffelser er den følelse, jeg får, når mine forventninger ikke indfries. Det kan være, at du læser til eksamen her, og mange har prøvet at gå til eksamen her. Man læser, og man knokler. Så kommer man op til det grønne bord, og så indfries forventningerne ikke, og man får ikke den karakter, man egentlig havde forventet. Hvad bliver jeg så? Jeg bliver skuffet. Det kan også være, at man har lavet en pragtfuld middag til sin familie derhjemme. Den bliver konsumeret i løbet af 10 minutter, og så rejser alle sig bare op, uden at sige tak for mad eller sådan noget. Hvad kan der så ske? Jo, så kan vi blive skuffet. Vi havde forventet noget andet. Så altså skuffelse er den følelse, der opstår inde i os, når vores forventninger, eller det vi håber på, ikke bliver indfriet. Og hvis vi ikke takler de skuffelser, vi kommer ud for i det daglige, de små skuffelser, så udvikler det sig lige så stille til modløshed. Og modløsheden her, det er den følelse, vi oplever, når vi synes, at alt håb er ude. Min situation er totalt fastlåst. Det er modløshed. Og modløsheden, den er universel. Det vil sige, at alle mennesker oplever den. Der er ikke noget menneske her i den her verden, der ligesom kan sige sig fri fra at opleve modløsheden. Den er universel. Dernæst, så er den tilbagevendende. Man kan opleve den ene dag at komme ud af modløsheden. Så kan der gå nogle få uger, og så oplever man en eller anden hændelse, en eller anden telefonopringning, et eller andet, der sker i omgivelserne, så ruller modløsheden tilbage ind over en. Modløsheden, den er tilbagevendende. Men modløsheden, det er også uforudsigelig. Lige når vi tror, wow, nu kan jeg takle det der, så kommer modløsheden, boom. Den kommer, når vi ikke venter det. Er det ikke rigtigt? Det kan være små ting i relationerne, vi har. Det kan være på arbejdspladsen. Det kan være i hjemmet. Det kan være i menigheden. Det kan være en telefonopringning. Der skal ikke ret meget til nogle gange. Så ruller modløsheden ind over os. Den er så uforudsigelig. Modløsheden, den er også smitsom. De mennesker, der er modløse, har som regel med at påvirke andre med deres modløshed. Har I mødt dem? Nogle gange, når de kommer gående, så tænker man bare, chok, hjælp. Hvordan kommer jeg højere om vedkommende? Modløsheden smitter. Vi har det, når vi er i modløsheden, og vi synes, alt håb er ude, så videregiver vi den følelse til alle mulige andre, vores omgivelser, vores familie, og alle andre skal simpelthen høre, det er helt forfærdeligt. Det er så utroligt smitsomt. Det næste, det er modløsheden. Den er heldigvis midlertidig. Fordi som den kommer, og den kan gribe fat i os, vi kan være trist, så forsvinder den også igen. Når vi ligesom får orienteret os og får et nyt perspektiv på de ting, vi står i, og på tilværelsen i øvrigt. Så modløsheden, den er universel. Den er tilbagevendende. Den er uforudsigelig. Den er smitsom. Og den er midlertidig. Men hvorfor må vi som kristne lære os at tackle modløsheden? Jo, for det første, fordi modløsheden gør det ved os, at den fører til opgivenhed. Galaterbrevet kapitel 6 og vers 9 siger, lad os derfor ikke blive trætte af at gøre det, som er rigtigt. For i så fald, at vi ikke mister modet og giver op, skal vi snart høste velsignelsen. Så det vil altså sige, når modløsheden sætter ind i vores liv, så har vi med at give op. Det fører til en opgivenhed over for livsopgaverne, over for nogle helt banale ting i vores tilværelse. Vi giver simpelthen op. Hvorfor? Fordi vi er blevet modløse. En anden konsekvens ved at være modløs, det er, at vi mister håbet. En modløs person er en, som siger,
Jeg har kørt fast. Situationen, den bliver ikke anderledes. Og de tænker bare, så langt de kan se i fremtiden her, så er det simpelthen bare uoverskueligt alt sammen. Hvis du har det sådan, at du har mistet håbet for en positiv og en god fremtid, så er det en konsekvens, eller så er det et tegn på, at du egentlig er blevet modløs. Et andet tegn på modløshed, det er depression. Det er noget, man går til lægen og får ordineret medicin for i dag. Og jeg siger ikke noget dårligt imod det overhovedet. Men hvis man går til lægen og får medicin for sin depression, men aldrig får taklet det, der ligger under, nemlig modløsheden, og hvorfor, så kan man faktisk fortsætte med at tage medicin resten af sit liv. Men det vi alle sammen må gøre, det er, at vi må tage fat ved nætternes rod og finde ud af modløsheden. Hvorfor er jeg modløs? Hvad er det, der har gjort, at jeg er modløs? Og så må vi lære at tackle den modløshed, inden vi havner i depression. For det fjerde, hvorfor er det vigtigt, at vi lærer at tackle modløshed og tristhed i vores liv? Fordi det egentlig er et grobund for tvivl. Det er et grobund for tvivl. Fordi mange gange, når vi havner i modløsheden, og vi ikke kan se nogen som helst udvej, så siger vi til os selv, giv vide om Gud ser mig. Gud har svigtet mig. Jeg kan ikke regne med det, der står i Bibelbogen her, at når jeg råber til ham, så udfrier han mig. Han griber ind og udfrier mig. Og så begynder vi lige så stille, så begynder djævlen, han begynder at så tvivlens tanker ind i vores sind. Jamen hvis Gud er med dig, hvorfor er du så havnet i den situation? Så modløsheden er grobund for tvivl. Det er derfor, det er så vigtigt, at vi som kristne lærer at tackle tristhed og modløshed, før det udvikler sig. Amen. For Gud ønsker ikke, at vi skal rende rundt og være mismodige. Men han ønsker derimod, at vi skal have håb, når det gælder morgendagen. At vi kan møde de udfordringer, vi står i til daglig, fyldt med tro og tillid og håb. At der findes en bedre morgendag, end den, som vi er i dag. Det er håbets budskab til os. At fortiden behøver ikke at gentage sig, men der findes en ny morgendag for os alle sammen. 1. Samuels bog. Lad os prøve at læse, hvordan David han lærte at tackle det her med mismod og tristhed. 1. Samuels bog, kapitel 30. Her læser vi om, David tager hævn over amalekitterne. Han havde været ude sammen med filisterne, David. Det er baggrunden for beretningen, vi skal læse her nu. Han kommer tilbage, og hans 600 mænd er på vej mod deres hjemby, Sikla. Og så læser vi beretningen, som den står skrevet i 1. Samuels bog, kapitel 30, vers 1. Der står der: Da David og hans mænd 2 dage senere ankom til deres hjemby, Sikla, fandt de, at amalekitterne på et af deres plyndringstogter i Sydlandet havde indtaget byen og brændt den ned til grunden. De havde ikke slået indbyggerne ihjel, men taget dem med som krigsfanger, inklusiv kvinder og børn. Da David og hans mænd så ud over de nedbrændte ruiner, og det gik op for dem, hvad det var sket med deres familier, græd de, til de ikke havde en tåre tilbage. Har du nogensinde oplevet det? Og græde, til du ikke havde en eneste tåre tilbage. Sådan havde David det. Også Davids 2 koner, Ahinoam og Abigail, var bortført. Det var et hårdt slag for David, og hans egen situation forværres ved, at hans mænd, der var knust og forbitret over den skæbne, der var overgået deres børn, gav ham skylden og begyndte at tale om at stene ham. Så står der det her, jeg gerne vil, at du lægger mærke til i formiddag. Men David søgte styrke hos Herren. Ordet styrke her, det hebraiske ord for styrke, det er det samme ord, som bliver brugt om opmuntring i Gamle Testamente.
Så hvad er det, David han gjorde, da han oplever den her krisesituation? Det kunne næsten ikke blive værre. Han søgte opmuntring hos Herren sin Gud. Det kan være, at du sidder her og tænker, jamen du kender ikke min situation. Nej, og du kender heller ikke min. Men prøv en gang at se, hvad det var, der gjorde David modløs. Han kommer hjem, og så ser han, at hans ejendom er brændt ned til grunden. Alt, hvad han ejer og har, det er væk. Og det, som er allermest vigtigt, det er hans familie. De er blevet bortført. De ved faktisk ikke, hvad der er sket med dem. Prøv en gang at forestille dig, hvis du kom hjem her efter gudstjenesten i dag, og så din lejlighed eller dit hus var totalt brændt. Alt, hvad du har af billeder, alt, hvad du har af ejendele, det er totalt væk. Hvad er den mest naturlige reaktion, følelsesmæssigt? Det er mismod og gråd og sorg. Der er en tid til alt under himlen, siger Bibelen. En tid til at sørge. Men der kommer et tidspunkt, hvor vi ligesom må komme videre. Hvor vi alle sammen må begynde at finde mod tilbage på livet. Og hvordan gør vi det? Ved at søge Gud og søge opmuntring hos ham. Og vi skal se her i formiddag, hvordan vi helt praktisk gør det. Skuffelser i livet er uundgåelige. Skuffelser er uundgåelige. Vi oplever alle sammen skuffelser. Men mismod, det er et valg. Mismod er valg. Jeg vælger at blive i mit mismod, og jeg vælger at komme ud af det. Skuffelser er uundgåelige, lad mig sige det igen. Men mismod, det er et valg, jeg træffer. Jeg vælger at blive i min mismod. Men det, jeg gerne vil opmuntre alle sammen til, det er at vælge det modsatte. Det er midt i mismodet at gøre det rigtige. Det er at begynde at søge opmuntring hos Herren din Gud. Amen. Og det skal vi se på, hvordan vi gør helt praktisk. Der findes en vej ud af mismodet. Og David, han havde fundet den her. Hvordan kommer vi ud af tristhed og mismod? For det første, vi skal ændre vores perspektiv. Ændre vores måde at se tingene på. For det første, så må vi lære at se indad. Vi må finde ud af og stille os selv det spørgsmål. Hvordan er jeg havnet i den her situation? Det, der er allermest naturligt for os, når vi ender i mismod, det er, at vi skylder skylden på alle mulige andre. Det var det, Davids mænd gjorde. De begyndte at skylde skylden på David for situationen, de var havnet i. Og det er det mest nærliggende for os alle sammen. Det er, vi skylder skylden på. Kender I den? Men i stedet skal vi lære at se ind af os og sige, hvordan kan det være, at jeg er havnet i den situation? Men vi skal ikke bare se indad. Vi skal huske at se tilbage. Vi skal huske at se tilbage og så sige, Gud, han har været med mig i fortiden. Gud, han har hjulpet mig ud af den situation. Han har hjulpet mig her. I min ungdom så hjalp han mig her, og han hjalp mig der, og han udfriede mig der, og han overraskede mig ved sin nåde der, så videre, så videre. Vi har alt sammen noget, vi kan se tilbage på, hvor vi har oplevet, at Gud har grebet ind. Og det vi skal for at komme ud af modløsheden, det er, at vi skal se indad, men ikke bare indad, vi skal se tilbage på Guds trofasthed. Og finde de situationer, hvor Gud i sin almagt og styrke har hjulpet os. Og når vi har set tilbage, så skal vi sige til os selv, hvis Gud var i stand til at hjælpe mig der, så er han også i stand til at hjælpe mig fremadrettet. Amen. Vi skal ikke bare se tilbage, men vi skal se på Guds trofasthed i fortiden, og så skal vi sige til os selv, hvis Gud var med mig der, og han var med mig der, og han var med mig der, så er han også med mig i fremtiden. Så en af de ting, vi skal gøre for at komme ud af tristhed og modløsheden, det er, at vi skal se ind af og finde ud af, hvordan kan det være, at jeg havner der. Men vi skal ikke bare stoppe der. Det vil være helt forfærdeligt, hvis jeg bare ser indad.
Jeg skal se tilbage på Guds trofasthed. Og hvad skal jeg så gøre dernæst? Så skal jeg huske at se opad også. Amen. Man kommer aldrig ud af tristhed og modløshed, hvis man bare ser indad og ser tilbage. Men vi må også huske at se opad. Der findes en Gud i himlen, som har al magten i himlen og på jorden. Og du er hans søn, og du er hans datter. Og Bibelen siger, at der falder ikke en spur til jorden, uden at Gud ved af det. Vi skal huske, når vi er i modløsheden, så skal vi huske på, at der findes en Gud, som sidder i det høje, men ser til det lave. Og Salmernes bog, kapitel 103 og vers 19, fortæller det så fantastisk. Her taler David netop om dette Guds almagt. Han siger, Gud troner i det høje. Alt er underlagt hans herredømme. Det er så vigtigt at minde os selv om, at Gud har kontrol om situationen. Han har al magten i himlen og på jorden. Fordi det er det, vi glemmer, når modløsheden sniger ind. Vi tror nemlig, midt i vores modløshed, at vi er der alene, og det er vi langt fra. Gud ser dig. Han ser dig. Han ved, hvilke tanker, der flyver igennem hovedet på dig. Han ved, hvilke følelser, der ryger igennem kroppen på dig. Han kender dig, og han elsker dig. Så vi skal huske at se opad, når vi er midt i modløsheden. Og det er derfor, det er så vigtigt at læse i Bibelen. Bibelen er noget af det vigtigste. Der findes ikke en måde at komme ud af modløshed på, hvis ikke du åbner bogen her. Du må ned i bogen. Det Bibelen giver dig, det er et nyt perspektiv på de ting, du står i. Jeg kan så godt lide det her perspektiv. Ordet perspektiv, det kommer af latin. Per, det betyder se. Det her, det kan jeg ikke huske her, men jeg ved i hvert fald, det betyder at se igennem. Perspektiv er latin, og det betyder at se igennem. Det vil altså sige, når jeg kommer ud for en vanskelig situation, en ting, som kan være vanskelig at håndtere, hvad er det, jeg så må lære mig selv? Jo, jeg må lære mig selv at se igennem situationen, hen på noget andet. Og hvad er det andet? Det er Guds almagt og kærlighed. Amen. Så vi må huske, for at komme ud af modløsheden, så må vi lære at se opad. Og det var det, David han gjorde. Da de her 600 mænd lægger planer om at stene ham. Jeg siger dig, hvis man kunne se modløsheden, så var det en sky. En tung sky over området på det tidspunkt. Prøv en gang at tænke, hvad de havde oplevet. Det værst tænkelige af alt. Alt, hvad de ejede og har, var brændt ned. Deres familie var bortført. Det er helt naturligt, at David reagerer sådan. Men David han vidste, jeg må ikke hænge fast i den her situation. Jeg må finde modet tilbage. Jeg må finde modet tilbage. Hvor finder jeg modet tilbage? Jo, jeg må søge opmuntring hos Herren min Gud. Og det gjorde han. Og hvordan gjorde han det? Jo, salmerne vil fortælle, hvordan David han gjorde. Han gjorde netop det, som jeg lige har sagt. Han så tilbage på Guds trofasthed. Han har garanteret bedt bønner og sagt, Gud, jeg takker dig. Jeg takker dig, fordi du har al magten i himlen og på jorden. Du ser den her forfærdelige situation, og så har han udøst sit hjerte for ham og fortalt Gud, hvor smertefuldt og hvor ondt det har gjort. Men så har han mindet sig selv om Guds trofasthed. Ved du hvad? Der er noget, som jeg holder meget, meget af. Det er, når jeg oplever tristheden og modløsheden, den kommer ind over mig, så kan jeg godt lide at tage min iPhone frem, og så finde noget dejligt lovsangsmusik. Og så sætte ledningen på og bøfferne ind i øret her, og så begynder jeg så at lytte til lovsang. Og jeg må bare sige helt ærligt, jeg synger ikke med på de første sange. Jeg er stadigvæk trist og modløs. Jeg synes det hele, det ikke? Kender I det? Men lige så stille, så ledes min opmærksomhed hen til ordene. Jeg begynder at smage på de ord. Lige så stille, så begynder jeg at synge med. Jeg føler ikke for det, men jeg ved, at min sjæl har brug for det. Lige så stille, så flytter min opmærksomhed bort fra mig selv,
hen på ham. Og lige så stille, så begynder den her tristhed lige så stille at forsvinde. Og håbet finder tilbage. Håbet om, at der er en Gud i himlen, som har en god plan for os alle sammen. Så ved I hvad, det er så håndgribeligt, og det er så vigtigt, at vi lærer at tackle tristheden og modløsheden i vores hverdagsliv. Fordi hvis vi bliver hængende der, så fører det til opgivenhed. Det fører til depression. Det fører til tristhed. Det fører til, at livslysten den forsvinder. Og har I nogensinde mødt de kristne, hvor livslysten er forsvundet? De kommer ind i kirke, nej, skal vi nu synge den sang igen? Nej, hvorfor er de så hurtige, de sange, I synger? Lad os hellere få noget i mol. Altså, hvad er det tegn på? Det er et tegn på, at mennesker er modløse. Nej, hvad du har brug for? Det er noget, man har fart. Det er noget, der kan fortælle om Guds trofasthed. Det er noget, der kan lede din opmærksomhed væk fra dig selv, hen på ham. Amen. Det er derfor Bibelen den siger, at vi skal bringe Gud lovprisningsoffer. Hvad er et offer? Det er, når jeg lovpriser ham og ikke føler for det. Jeg kommer nogle gange, også selvom man er præst, så kommer man lige hjem fra bad og børn i bad og friserer og det hele, og lige pludselig så ender man bare på et møde. Og man har ikke lige sådan, man føler ikke lige sådan specielt åndeligt. Vel? Men jeg ved, at hvis jeg praktiserer det, jeg fortæller dig, jeg har gjort det så ofte, jeg ved, det virker. Og lovpriser ham alligevel. Hvorfor løfter jeg mine hænder? Ikke fordi jeg føler for det. Jeg føler, fordi Bibelen siger, løft hellige hænder. Lovpriser ham. Tak ham. Vend nu opmærksomheden væk fra din egen navle og så hen på ham. Og lige så stille, så oplever man faktisk det samme, som David har oplevet igen og igen. Lige så stille, så fortrænger tristheden og modløsheden. Det virker sådan. Amen. Så hvad er det, vi gør for at tackle tristhed og modløshed? Vi ser indad og finder ud af, hvorfor jeg havnet der. Dernæst, så ser vi tilbage på Guds trofasthed. Og så ser vi opad. Amen. Det næste, vi må gøre, det første, det var, at vi skal få et nyt perspektiv på vores tilværelse. Det fik vi ved at se indad, tilbage og opad. Det næste, vi må gøre, det er, at vi skal stole på Gud midt i situationen. Hvad er det, der er vigtigt at tro, når vi oplever modløshed? Det, der er vigtigt, jeg vil nævne 3 ting. Det, der er vigtigt for dig, når du er modløs og tro, det er det første. Stol på, at Gud har hånd om situationen. Som jeg sagde lige før, så siger David i salme 103, vers 19, Gud troner i det høje, alt er underlagt hans herredømme. Der sker ikke dig og mig noget, som ikke han tillader. Det er ikke alt, som er Guds vilje, men han tillader det. Han kan tillade dig og mig at gå igennem vanskelige situationer. Men han vil vente til det gode for dig. Hvordan kan han være i stand til? Fordi han har al magten i himlen og på jorden. Prøv en gang at tænke på Josef i Egypten. Han blev af sine brødre. Der blev han smidt i en cisterne. Var det Guds vilje? Nej. Brugte Gud det? Ja. Han blev solgt til nogle egyptiske forretningsmænd. Var det Guds vilje? Nej. Brugte han det? Ja. Josef, han ender i Egypten. Der ender han i fængsel af flere forskellige, det skal jeg ikke komme ind på her. Han ender i fængsel. Brugte Gud det? Ja. Hvorfor? Fordi at Gud var i stand til at forme Josvas karakter igennem alt det vanskelige og svære. Fordi Gud havde en plan med Josef. Og det var, at han ville gøre ham til statsminister i hele Egypten. Så Gud bruger nogle gange ting, som rammer os. Men han er i stand til at få det bedste ud af det. Hvorfor? Og hvordan er han i stand til det? Fordi han har al magten i himlen og på jorden. Der er intet, der sker dig og mig, hvor Gud på en eller anden måde har tilladt det. Og det kan være svært for os at forstå. Men tænk, at Gud
Han kan bruge sådan noget smertefuldt som korset til at gøre det største i universet. Han brugte det. Og sådan er det også med dig og mig. Tillader os at gå igennem ting, som kan være utrolig smertefulde. Bruger han det? Lærer han os noget? Ja, det gør han. Så det, der er vigtigt, når vi er i modløsheden og tristheden, det er for det første altid stole på Guds almagt. For det andet, altid at stole på, at Gud er en god Gud, som elsker dig. Som jeg sagde før, der findes en Gud i himlen, som ser til det lave. Han sidder i det høje. Han elsker dig. Og Gud, han er en god Gud. Der er ikke en spur i den her verden, som falder til jorden, uden at han tillader det. Han elsker dig. Han har en god plan for vores liv. En god plan om at se dig lykkes. Han har en fantastisk fremtid. Så uanset hvad du sidder i formiddag, så vil jeg gerne sige det. Det bedste lille ligger foran dig. Gud har en god plan med dit liv. Han elsker dig. Amen. Tvivl aldrig på Guds kærlighed. Tvivl aldrig på Guds godhed. Så det første, det var stol på Guds almagt. Det andet, stol på Guds godhed. For det tredje, så stol på, at Gud, han er med dig. Stol på, at han er med dig i enhver situation. Bibelen siger, at han vil aldrig slippe og aldrig forlade os. Jamen, jeg føler noget anderledes. Jamen, Bibelen siger, at han aldrig vil slippe og aldrig forlade dig. Ved I, hvad der er så fantastisk ved den kristne tro? Man kan være alene, men aldrig ensom. Man kan være alene, men aldrig ensom. Hvorfor? Fordi Gud har udgivet sin ånd i mit indre. Han har lagt sin helligånd ind i mig. Og han har lovet mig, han er med dig alle dage ind til verdens ende. Så uanset om det er en god dag, eller en mindre god dag, eller en super god dag, så er han altid med os. Lad os aldrig tvivle på, at Gud er med os, uanset hvilken situation, eller hvordan dit liv det former sig. Gud er med dig. Amen. Amen. Så det, der er så vigtigt for, at vi kommer ud af modløshed og tristhed, det er, at vi lærer i den tristhed, vi lærer at stole på Gud. Hans almagt. Hans kærlighed og godhed. Og hans nærvær, han er med os altid. Derfor kan vi kristne komme ud af tristhed og modløshed. Derfor behøver vi ikke at hænge fast i det. Vi behøver ikke at lade en stor sky af tristhed overmane os, og vi hænger fast i det. Nej, derfor kan en kristen komme ud af tristhed og modløshed. Og jeg vil godt opmuntre dig, uanset, jeg ved ikke, hvilken situation du sidder i, men jeg ved en ting. Det her, det virker. Det virker. Det er så fantastisk. Det er så fantastisk. Og jeg vil gerne opmuntre jer med de ord fra Haggai her, som jeg fik lige inden gudstjenesten her. Og der står der, Zerubabel, tab ikke modet. Det samme siger jeg til dig, Josva, tab ikke modet. Ja, jeg siger til hele folket, tab ikke modet, men fortsæt arbejde, for jeg er med dig. Og det er bare det, jeg gerne vil opmuntre dig med her, den her formiddag. Og jeg vil sige til dig, Paul, til dig, Paul Otto, til dig, Annette, til dig, Myrta, til dig, John, til dig, Karsten, tab ikke modet. Og jeg siger til hele menigheden, tab ikke modet. Hvorfor? For han er med dig. Amen. Vi har en god Gud, som har en god plan med os. Amen. Lad os rejse os op. Halleluja.
Og jeg ved ikke, om Svein, vil du sætte dig til pianot? Jeg tror, Brian, han vil gå ud til sin dejlige datter. Og lad os henvende os lidt til Gud den her formiddag. Kære menighed, du må ikke gå hjem og fortsat være trist og være mismodig. Du skal vide, det er så vigtigt, at vi takler det her. Ellers så fører det til opgivenhed, apati. Hvis vi ikke takler det, så fører det til depression, som påvirker ikke kun dig, men også din familie og dine omgivelser og de mennesker, du møder på din vej. Modløsheden kan være den her grobund for tvivl, hvor djævlen han kan plante alle de tanker. Hvis Gud har været med dig, så er du ikke havnet her. Gud han har svigtet dig. Og du er ikke i stand til, hvis du er modløs, altid at så sortere i det her. Det er derfor mismod og tristhed skal bekæmpes, så snart det opstår. Som jeg sagde før, så er det helt naturligt, at vi oplever det. Men det, som ikke er naturligt, det er, at vi bliver i det. Og ikke takler det. Men jeg vil gerne opmuntre dig til den her formiddag, gør ligesom David. Det er at løfte din røst op til Gud i formiddag. Fortæl ham, hvad du føler. Fortæl ham, hvad det er, du frygter. Fortæl ham det, der gør dig ked af det, og gør dig trist og gør dig modløs. Fortæl ham det. Brug dine egne ord til at beskrive den situation, som du oplever. Gør det der, hvor du står i formiddag. Bibelen den siger så fantastisk. Kom til mig, alle I, som er trætte og tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Kast alle jeres bekymringer på mig, for jeg har omsorg for jer. Kan I høre en Gud i himlen, som ikke ønsker, at vi skal leve under et år af byrder, af bekymringer, af mismod? Nej, vi skal løfte dem op til Gud og så sige, Gud, du er med mig. Så billedligt talt den her formiddag, der vil jeg opmuntre jer til at løfte jeres ansigter. Løft jeres ansigter op til Gud, hvorfra hjælpen kommer. Lad os bede over alt i salen. Lad os stå og tale med Gud lige præcis der, hvor du står. Og det kan godt være, at du har hørt den her prædiken i den her formiddag og tænker ved dig selv, ej, det er så lang tid siden, jeg var i mismod og var trist. Jeg kan slet ikke huske tilbage på det. Men det kunne være, at du havner i en situation en gang, så har budskabet været til dig. Så husk det. Det kan også være, at du kender nogen i dine omgivelser, som har brug for at høre netop det budskab. Så tag det med hjem her i formiddag. Men lad os overalt i salen bare stå inden for Herren et øjeblik. Halleluja.